Jeg er professor emeritus fra Aarhus Universitet og adjungeret professor hedder det på Aalborg Universitet og på CBS. Og så er jeg verdensmålsaktivist, og det har jeg været, siden jeg blev emeritus for 5-6 år siden. Og det er jeg blevet, altså aktivist, fordi jeg mener, at verdensmålene er den vigtigste dagsorden i disse år. Og overskriften på mit indlæg her til morgen er jo, alle må tage stilling til verdensmålene som mulighed for strategisk nyorientering. Og det kan godt være, at verdensmålene også kunne være en mulighed for en strategisk nyorientering for museer, for politiet, for kommunerne, for gymnasier, universiteter, skoler og virksomheder. Det er nye tider med verdensmålene. Det er nye tider med de udfordringer, vi møder ude i verden, men jo i virkeligheden også i vores eget samfund. Og derfor tænker jeg, noget af det, alle vi individer, vi almindelige mennesker, men selvfølgelig i særlig grad organisationer, bør stille sig. Det er måske det stille og rolige spørgsmål. Hvad ønsker fremtiden sig af os? Hvad ønsker fremtiden sig af danske folkeskoler, museer, universiteter, private virksomheder, landbruget, dansk byggeri? Hvad er det, vi skal gøre, hvis vi lytter til det, vi kan se eller mærke eller ane kommer til os fra fremtiden? Det er jo et godt gammelt strategisk udgangspunkt. Det er en god... Det er et godt udgangspunkt for at tale om strategi for et land eller for et enkelt museum eller for museumsverdenen i vores land for eksempel. Så når vi siger verdensmålene som mulighed for strategisk nyorientering, så kunne det også godt være anledning til at stille spørgsmålet, hvordan skal velfærdssamfundet se ud om 10 år? Om 25 år. Vi har udviklet et fantastisk velfærdssamfund. Hvordan skal det se ud, hvis vi bevæger os for eksempel lige så lang tid frem, som verdensmålene er formuleret for, nemlig perioden 2015-2030. Jeg har taget en kronik med fra Kristeligt Dagblad fra den 23. oktober, skrevet af den tidligere overvismand, Niels Kærgaard, og han har givet kronikken titlen 1957 var nøgleåret i velfærdsstatens historie. Vi er jo nogen, der kan huske 1957, og jeg kan også se, at der er nogen, der ikke var til stede dengang. Men i 1957, der fik Danmark en ny lidt mærkelig regering, nemlig en trekantregering bestående af Socialdemokratiet, Det Radikale Venstre og Retsforbundet. Og det han siger her, vismanden, professor emeritus, det er, at denne regerings dannelse i 1957 var det nøgleår, hvor ud fra det danske velfærdssamfund, som vi nu kender det, udviklede sig. Og vi, der er endnu ældre end 1957, vi ved, at i årene 1944-45, endnu mens 2. verdenskrig rasede, der sad Jens Otto Krag til de nyes orientering, han var statsminister nogle gange i Danmark, der sad han på sit studerværelse over i København og var sekretær for noget, der hed Socialiseringsudvalget.
som var et socialdemokratisk udvalg, som skulle forberede partiprogrammet til årene efter krigen. Man kunne se, at krigen ville høre op, og man ville være forberedt. Krav var pennefører, han skrev, det kan man læse blandt andet om i Bo Lidegaards Turbinds biografi om Jens Otto Krag. Jens Otto Krag skrev noget, der i virkeligheden var en fantastisk, helt fantastisk bog. En lille, tynd bog. Ikke ret meget tykkere end de her to tilsammen. Som hed Fremtidens Danmark. Og denne bog indeholdt i virkeligheden en fortælling om det samfund, vi har set blive udfoldet. Ikke mindst i netop årene efter 1900, skal vi så sige årene efter 1960, men begyndende i 57. Når jeg tager det op nu, så er det for at sige, vil året 2019 blive nøgleåret for det bæredygtige velfærdssamfunds udvikling? Og i givet fald, hvilken rolle kunne en så stor forsamling af mennesker, som I repræsenterer, og det, den museumsverden, den kulturverden, I repræsenterer, hvilken rolle kunne denne verden spille i udviklingen af det bæredygtige danske velfærdssamfund? Spørgsmålstegn. Fordi det, der jo desværre er realiteten, det er, vi har udviklet et fantastisk samfund, der lander formentlig stort set hver dag i Københavns Lufthavn eller på Hovedbanegården mennesker, der kommer til Danmark fra alle dele af verden for at studere det mærkelige samfund, som det lykkedes at udvikle deroppe højt mod nord, på måder og til at fungere på måder, som man de fleste andre steder i verden ikke forstår. Man forstår ikke, at vi betaler halvdelen af vores indtægt i skat nogenlunde frivilligt og vælger mennesker til at disponere over ufattelig store summer til fællesskabets bedste. Det er en ufattelig model for langt de fleste mennesker på kloden. Men der er jo et men, som vi ikke har været klar over undervejs, nemlig at på mange måder er dette samfund ikke bæredygtigt. Det er et godt samfund. Det er et frihedssamfund. Der er meget retfærdighed. Der er meget solidaritet. Og der er store mangler. I går kunne man for eksempel, hvis vi nu bruger ordet bæredygtighed, men føjer ordet socialt til, social bæredygtighed, så kunne vi i går i et af medierne læse, at 50.000 unge mennesker mellem 18 og 29 år i Danmark i de sidste 2 år ikke har været i forbindelse med hverken arbejdsmarkedet eller uddannelsesområdet. Så det er mennesker, der sejler rundt og i virkeligheden ikke har noget tilholdssted eller nogen samfundsmæssig social forankring. Det er ikke bæredygtigt, det er ikke socialt bæredygtigt, det er ikke det, Jens Otto Krag og andre arkitekter havde drømt om og havde forestillet sig. Vi havde ikke forestillet os et landbrug, der laver så meget godt og laver så meget skade. Vi havde ikke forestillet os et byggeri. Vi havde ikke forestillet os en transportsektor. Vi havde ikke forestillet os industriel produktion, som var så ubæredygtigt som det, vi har udviklet i Danmark, er. Og derfor, i et tilbageblik om 15 år, vil man da sige, der omkring 2015, 16, 18, 19, hvor verdensmålene kom, jeg skal nok vende tilbage til verdensmålene selvfølgelig, vil man karakterisere disse år som årene, hvor vi bevægede os op på en ny klinge, hvor vi prøvede på at fastholde noget af velfærdssamfundets karakteristika og værdier, samtidig med, at vi lavede en masse, som havde til formål at lave meget mere langsigtede
balancer mellem, vi kunne sige mellem natur og kultur, mellem natur og mennesker, mellem industri og byggeri og produktion og den natur, som vi alle sammen er 100% afhængige af. Vil man sige, at det var det, vi begyndte på her med museumsverdenen som en aktiv medspiller her i 2019? Hvem ved? Hvem ved, om det er det, historikerne vil sige om en 15-20 år, at vi evnede at lytte så meget til fremtiden, som historikere, som arkeologer, fordi selvom det her jo handler om historie, så er vi levende mennesker, der er interesseret i historie, det er for eksempel alle jeres gæster i museerne, de er jo netop interesseret i historien som levende væsener, og det vil sige som væsener, som bevæger sig med historisk indsigt, med historiske billeder og fortællinger, ind i nye fremtidsfortællinger. Og verdensmålene er jo i virkeligheden en fortælling om en ny og anderledes verden. Verdensmålene er en fortælling. Vi, der er meget hellige, vi har sådan et mærke her på vores revers. Det er de helt hellige verdensmålsaktivister. Men ellers så møder I jo verdensmålene med disse her ikoner. De 17 farver, de 17 ikoner for verdensmålene. De blev jo vedtaget i 2015, mens Lykketoft var formand for FN's generalforsamling. 193 lande i enighed vedtog 17 mål for en bæredygtig global udvikling. Så på engelsk hedder de Sustainable Development Goals, bæredygtighedsmålene. Og i en parentes, disse 17 mål vedtaget i 2015, de afløste i virkeligheden 8 mål, der blev vedtaget for perioden 2000 til 2015. Og som måske mange af os, også i det her rum, ikke lagde mærke til, fordi det mest var udviklingsmål, det vil sige fattigdomsbekæmpelsesmål. Men der var faktisk 8 FN-mål, som man arbejdede med sigte primært på udviklingslandene i årene 2000-2015. Så det vi nu kalder verdensmålene, de afløste så i virkeligheden millenniummålene, blev de også kaldt i 2015. Så i 2015 sker der noget, som historisk er uden sidestykke, nemlig at 193 lande vedtager nogle fælles mål for en global udvikling. For en global udvikling. Det er selvfølgelig helt, helt specielt, og nogen vil sige, og det er dybt naivt, og der sker intet ved det. Det er bare sniksnak over i FN, og det kommer der ingenting ud af. Men det er der jo i virkeligheden ret meget, der tyder på, at der netop kommer noget ud af det. For eksempel det, at de siger, nu vil vi bruge lidt af dag nummer 2, ganske vist den tidlige morgen, hvor vi ikke alle sammen er helt på tæerne, på at se på verdensmålene. Og det er det, man i den fine afdeling kalder en katalytisk proces. Man taler om en reguleringstænkning og en katalytisk tænkning. Og den normale FN-måde at gøre ting på, det er jo, at FN selv gør det. Hvis det er fredsbevarende aktioner i områder, hvor der er behov for det, så laver FN selv aktiviteterne, budgetterne, ledelsen, strukturerne osv. osv. Men i det her tilfælde, hvor man vedtager 17 mål for verdens udvikling, der kan FN jo i realiteten ingenting gøre. FN har ingen magtmidler, FN har ikke nogen budgetter af betydning. Så det eneste FN i virkeligheden kan gøre, det er at sige, nu formulerer vi en katalysator for en global udvikling. Og så håber vi, at befolkningerne, regeringerne, parlamenterne, diktatorerne rundt omkring i verden tager disse mål til sig og lytter til os, når vi i den resolution, der blev vedtaget i 2015 september
taler om en transformation af verden, så håber vi, folk lytter, fordi det, vi påstår over i FN, det er, der er behov for, at verden skal transformeres. Resolutionen hedder Transforming Our World. Og enhver kan høre, det er en alvorlig formulering. Det er ikke, verden skal forandres, eller udviklingsretningerne skal korrigeres. Det er en transformation, og en transformation, det nærmer sig jo en revolution. Og man har været endnu mere ambitiøs, så man ovenover målene har placeret et princip, der hedder Leave no one behind. Og det vil sige, det er et stort solidaritetsprojekt i virkeligheden. Det er et globalt solidaritetsprojekt, hvis grundlæggende filosofi er, at ingen er i hus, før alle er i hus. Og det er en tænkning og principper, som refererer direkte tilbage til FN's første store indsats, nemlig verdenserklæringen om menneskerettigheder fra december 1948. Så verdensmålene er i virkeligheden en fortsættelse af menneskerettighedstænkningen, som jo var et af indsatserne fra FN's side i de første år. Noget af baggrunden for, at man siger, at verden skal transformeres, eller jeg siger, det bæredygtige velfærdssamfund. Noget af baggrunden for det er jo, at der i de få år, hvor FN har eksisteret, altså vi snakker om 70 år, cirka, der er der jo sket eksplosioner i verden, som vi aldrig har set mage til. Vi er blevet, dengang var vi 2,5 milliard mennesker i 1945. 2,5 milliard mennesker, og i dag er vi godt og vel 7,5 milliard. Det er plus 5, og det har en række, naturligvis, konsekvenser for klodens situation, for naturen, for havene, for dyrene, for de områder, dyrene har, osv. osv. Enorme konsekvenser, positive og udfordrende. I samme periode er den teknologiske udvikling, hvis vi bruger det grove ord, eksploderet på den måde, at på alle områder kan vi voldsomt meget mere, end vi kunne i 1945, og det gør, at vi har meget større muligheder for, også i kraft af de mange flere mennesker, at påvirke kloden, påvirke naturen. Og det er jo det, der er essensen i verdensmålene, det er jo i virkeligheden, at vi mennesker nu påfører kloden så voldsomme pres, at vi må ændre retning. Det er jo derfor, vi taler nu om det antropocene. Det var biologen Paul Crutzen, der i år 2002, altså for kort tid siden, foreslog, at vi ændrer den geologiske betegnelse fra det, vi har kaldt årene siden sidste istid, altså de sidste 10-12.000 år, for det holocene, at vi nu skifter navn og kalder de år, vi nu er på vej ind i, og er kommet ind i løbet af, skal vi sige, 1960-70-80, at vi kalder denne nye geologiske epoke for det antropocene, for at understrege, at nu har mennesket så stor kraft, sådan som naturen hidtil har været den eneste, der havde det, kraft til i virkeligheden at gøre næsten hvad som helst ved planeten, ved kloden. Så vi er kommet ind i menneskets tidsalder. Den tidsalder, hvor mennesket må tage et eksplicit ansvar for klodens udvikling, fordi vi kan påvirke kloden på måder og i et omfang, som mennesket hidtil ikke har haft nogen som helst mulighed for at påvirke. Så det er en helt ny situation på den måde. Så han foreslog, og det er vel efterhånden ved at vinde indpas, at kalde det for den antropocene epoke eller æra.
Så hvis man ser sådan på det, så kan man sige, hvis menneskeheden skal tage et ledelses, og det er det jo i grunden, et ledelsesansvar, et eksplicit ansvar for, hvordan kloden, planeten, vi laver klimalovgivning. Det gjorde vi ikke i 1945, der talte vi ikke om klimalovgivning. Vi havde klima, og vi gjorde det bedste for at finde ud af det, og så var det det. Nu er vi til at lovgive om klimaet. Det er det, der er. Og man kan sige, hvis vi mener noget med menneskets tidsalder, at nu skal mennesket tage et mere og mere eksplicit medansvar for planeten, klodens udvikling, så skal vi have noget at lede efter. Man kan ikke lede, hvis man ikke har nogle mål at lede efter. Det er jo i virkeligheden den måde, vi definerer ledelse på. Ledelse, det er at ville noget ude i fremtiden. Og det kalder vi mål. Man kan ikke lede, hvis man ikke har noget at lede efter. Og der kan man jo i virkeligheden sige, at verdensmålene er nu et forslag til, hvad vi mennesker kan bruge som ledestjerne, eller kan bruge som mål for det, vi leder efter. Hvad enten vi er Folketinget, eller vi er et dansk museum, eller danske museer, eller vi er Rigspolitiet, eller vi er dansk landbrug, eller vi er dansk supermarked, eller vi er Vejle Kommune. Og det er det interessante ved verdensmålene, det er et måske hasarderet, men det er et forsøg på at sige, lad os nu trække nogenlunde i samme retning på en række områder, som vi, de 193 statsledere, og bagved dem en række eksperter, forskere, faglige mennesker. Lad os nu trække, så vidt vi overhovedet kan blive enige om det, i samme retning, for at rette op på nogle af de problemer eller fejlretninger, som vi har bevæget os i, til dels fordi vi ikke vidste bedre efter 2. verdenskrig. Fordi det her, det er sket efter 2. verdenskrig. Alt det, vi her taler om, den massive indvirkning, mennesket har haft på kloden og på naturen, det er jo sket primært i de sidste 50 år. Så noget af det, vi har gjort der, det har mange af os jo ikke været klar over. Selvom vi har Greta, skælder os ud, så må vi jo sige, selv de ældste af os, vi har ikke vidst, hvor forkerte nogle af vores beslutninger var. Vi har gjort noget af det, vi har gjort, i den bedste tro i virkeligheden, vi har været i nogle sammenhænge, i nogle perioder, i god tro. Men nu kan vi se, og det er derfor, jeg tillader mig at sige, nu skal vi til at i gang med det bæredygtige velfærdssamfund. Vi kan se nu, eller de fleste af os mener at kunne se. Fordi selvfølgelig er der nogen tilbage, der siger, det her, det er ikke menneskeskabt. Det vil der fortsat være nogen, der siger. Så det her, det er ikke noget, vi mennesker kan gøre noget ved. Det er naturens gang, og det, vi må så håbe, det ændrer sig. Men formentlig er det korrekt at sige, langt, langt, langt de fleste forskere, mennesker med intuition og fornemmelse vil sige, det her, det er i høj grad noget, der skyldes vi menneskers aktivitet. Og derfor er det inden for vi menneskers mulighed at foretage os noget, som markant vil ændre verdens gang. Og det er det, jeg tror om verden og om verdensmålene, det er, vi kan ændre, vi kan påvirke verdens udvikling. Og hvis man ikke havde nær sagt tror på det, så har jeg i hvert fald en interessant kilde, som jeg henviser jer til, som en god illustration på det. Hvis I går ind i en boghandel, så vil der fortsat mange steder ligge en ret tyk, rød bog, som hedder Factfulness. Factfulness. Ikke mindfulness, men factfulness. Og den er skrevet af en nu afdød svensk læge og statistiker, der hedder Hans Rosling. Og hvis I har en ledig stund, så skal I prøve at google ham og se et af hans foredrag. Hans Rosling var
læge i lange perioder i Afrika. Og han har skrevet bogen, og hans budskab er følgende. Det er korrekt, at der er meget store udfordringer i verden. Det er korrekt, at vi skal gøre en masse for at rette op på verdens udvikling. Men i al beskedenhed vil jeg nu lige sige, der er også sket meget godt i verden i de sidste 50 år. Det er det, Hans Rosling siger. Så det er ikke skidt alt sammen. Det er ikke dårligt alt sammen. Det er ikke advarsler alt sammen. Og så skriver han i virkeligheden en bog, hvor han fortæller primært med tanke på Afrika, hvad der er sket i Afrika, er rigtig fantastiske ting i de sidste 50 år. Antallet af kvinder, der dør i barselsseng, er raslet ned. Antallet af små børn, der dør, er raslet ned. En række sygdomme er, om ikke forsvundet, så stærkt reduceret. I kraft ikke af naturens udvikling, men i kraft af, at mennesker, faglige mennesker, fonde, virksomheder, politikere og ildsjæle fra landene i Afrika og kommende udefra, ville ændring. Så det han i virkeligheden siger, det er, I skal ikke komme og sige, at mennesker ikke kan ændre verden, for det kan mennesker. Og her har I mit bevis, siger han. Der er jo den gamle amerikanske antropolog Margaret Mead, som I jo garanteret kender, hun har jo mange gange citeret forsætningen, tro ikke, at 10 ansvarlige borgere ikke kan forandre verden. For, siger hun, det er den måde, verden er blevet forandret på. Derved, at 10 eller 100 eller 400 mennesker siger, nu skal der ske noget, og vi gør noget. Og det er jo lige præcis det, vi også ser i vores lille land. Hvis vi kunne mærke, hvad der er af grøde, hvis vi kunne se ud over Danmark nu og se, hvor mange steder sidder der i dette øjeblik nogle mennesker og taler om verdensmålene, eller bæredygtighed, eller mere social lighed, eller mere ligestilling, eller mindre fattigdom, eller mindre ulighed, eller mere bæredygtig landbrug, så vil mange af os formentlig blive overrasket over, hvor mange rundt omkring skoler, daginstitutioner, politikere, byråd, virksomheder, der sidder og arbejder med sådan nogle spørgsmål, og gerne vil være med til at lave nogle globale ændringer, der bare er lokalt forankret. Og det er det i virkeligheden, der ligger i dette katalytiske FN-terminologi, verdensmålene, som en katalysator. Og nu har jeg så i virkeligheden også sagt lidt om, hvad verdensmålene handler om. Altså hvis man tager et af de første mål, så hedder det stop sult. Og så kan man sige, det er ikke et problem hos os, så vi går videre til nummer to. Medmindre man lige tænker sig om og siger, at det er jo rigtigt, sult er ikke et meget stort problem i Danmark. Det er et lille problem. Det er de færreste, der sulter. Men hvis vi så vender det rundt, så vil vi jo få øje på, at ikke nok med, at vi ikke sulter, vi smider en masse mad væk. Og det er jo så i virkeligheden den danske version af stop sult-målet, det er, vi skal lade være med at smide mad væk. Så der skal nogle af målene i virkeligheden tvistes, fordi de handler om hele verden, og i hele verden, der er der mange mennesker, der sulter. Så nogle gange skal vi have dem vendt på hovedet, så at sige, for at finde ud af, hvad svarer det til i Danmark. Man siger, at en tredjedel af al madproduktion i verden spildes. En tredjedel af al madproduktion i verden spildes. Så hvis vi kunne håndtere det, så ville vi være kommet langt på en af de her dimensioner. Et andet mål handler om fattigdom. Udrydde fattigdom er et andet af målene. Ulighed er et tredje mål. Biodiversitet, altså den biologiske mangfoldighed, er et andet hovedtema. Og hvis man spørger mennesker, der har faglig indsigt i det, så kunne vi sagtens finde nogen, der siger, at det er måske det vigtigste. Det er en vældig udfordring. Der sker dramatiske reduktioner i den biologiske mangfoldighed i verden, og det er en katastrofe. Det skal bremses, det skal vi have gjort noget ved. Det er måske blandt andet noget af det, som dansk landbrug kan være med til at påvirke.
og det er så en del af fødevareproduktionstemaet. Et andet mål, det er det sidste, men målene kommer jo ikke i nogen prioriteret rækkefølge. Men det sidste mål, nummer 17, det handler om partnerskaber. Og det er fordi, man siger, de ændringer, vi snakker om i verden, i det danske samfund, de er så store, hvis vi skal forestille os, at vi får os slået ud af den ikke bæredygtige udvikling, vi er i, og kommer op på en ny klinge, eller op på et nyt niveau, hvor det klart bliver mere og mere bæredygtigt, det vi gør. For eksempel den måde, vi producerer på. Så skal vi hjælpe hinanden. Så kan det ikke hjælpe, at vi bliver i de organisatoriske strukturer, som vi har fået udviklet op igennem de sidste 100 år. Så skal vi ud af siloerne. Så skal vi ud af de søjler, vi har lavet i samfundene. I er jo en sådan søjle. Den museale verden. Museer er både taget som en helhed, en søjle, og inde i hovedsøjlen har vi en række søjler. Og det, som FN-målene vil sige til jer, det er, måske skulle I overveje nye former for partnerskaber, hvis I vil bidrage til verdensmålene, hvis I vil være en betydningsfuld del af denne fortælling, eller dette narrativ, som vi jo vil kalde det i dag, denne fortælling om en anden verden. Hvis vi skal forestille os denne anden verden, denne anden bæredygtige verden, og en bæredygtig verden, det er jo en verden, der kan blive ved. Det er en bæredygtig, det er en verden, der respekterer de endnu ikke fødte generationer. Det er en verden, der har det godt med de mennesker, der endnu ikke er født, fordi det er en verden, som de mennesker, der endnu ikke er født, kan overtage og leve godt i. Hvad de endnu ikke fødte generationer kan, hvis det samfund, vi indtil nu har udviklet, fortsætter i de udviklingsspor, vi har skabt, så vil realiteten jo formentlig være, så vil det ikke være særlig sjovt at være ikke født borger i verden. Så det bæredygtige består jo i, at vi kan se verden fortsætte på måder, hvor mennesker og dyr og andre levende organismer kan være på gode måder. Og der er påstanden, der har vi fået os organiseret forkert. Nemlig i en række siloer og søjler og ministerier og departementer og fag og sektorer og afdelinger. Så det, man siger, det er, der sker alt for meget suboptimering. Der er alt for mange negative konsekvenser af, at vi alle sammen sidder og kører vores eget løb. Både når vi ser på samfundet og dets institutioner, men også når vi går ind i den enkelte organisation. Og I kender det, så hedder det afdelinger, fag og sektorer osv., og de bekriger hinanden. Det er sådan, verden ser ud. De bekriger hinanden, de hjælper ikke hinanden. Eller mange steder hjælper de ikke hinanden. Fordi vi belønner suboptimal adfærd. Vi belønner adfærd, der varetager siloens, søjlens interesser, og ikke nødvendigvis, og i mange tilfælde ikke adfærd, der varetager helhedens interesser. Og nu kommer der så den vilde formulering, der hedder, helheden er kloden. Helheden er ikke bare kommunen eller hospitalet, eller museet. Helheden er kloden. Helheden er hele helheden. Og der har vi i virkeligheden en helt ny fortolkning af begrebet økonomi. Økonomi handler jo om at holde hus med knappe ressourcer. Og den oprindelige græske betydning af ordet holde hus, det var at holde hus med helheden. Og helheden, det er jo igen planeten. Medmindre det er endnu mere, men indtil videre planeten, jorden. Så det er det, der menes med, holde hus med. Så man kan sige, hvis vi siger det bæredygtige velfærdssamfund, eller det antropocene, så er et af hovedordene, det er i virkeligheden at holde hus med huset.
at holde hus med helheden. Hvordan gør vi det? Det er den indtil videre største ledelsesudfordring, der er formuleret. Og den kalder jo så på ledelse ned igennem rækkerne. Så det vil jo være et godt spørgsmål til jer. Det vil være, hvilken rolle spiller museerne for den måde, vi tænker fremtid på? Der er jo ikke nogen mening med et museum, eller med noget som helst, hvis ikke det er for levende mennesker, og alle levende mennesker er optaget af i morgen og i overmorgen. Så jeg bliver ved med at cirkle lidt om det, fordi jeg selvfølgelig selv har et problem med at forstå det. Men at det historiske jo nødvendigvis er meget fremadrettet. Den historiske indsigt, det kulturhistoriske, det arkeologiske, alt det, som I beskæftiger jer med, og jeg er en flittig besøgende på mange af jeres museer, vil jeg sige, det har jo et klart fremtidsbudskab. Det fortæller mennesker, det orienterer mennesker, det billedliggør, det giver indsigter, men alle de indsigter bruger jeg og alle andre jo til at bevæge os videre ud i samfundet. Så hvordan ser verden ud om 15 år? Hvad er det for en verden, vi lever i om 15 år? Og hvordan skal folkeskolen, hvordan skal dette hotel, hvordan skal en daginstitution, hvordan skal Arla, hvordan skal dansk landbrug, hvordan skal danske museer se ud? Hvad vil dagsordenen være, hvis vi ankommer til Munkebjerg om 15 år, og her sidder I og jeres afløsere? Hvilke temaer vil der være på dagsordenen? Hvad vil man være optaget af om 15 år? Jeg snakker ikke om 100 år, men bare om 15 år. Og det eneste sikre, vi kan sige, det er, der vil være meget, meget ændret på 15 år. Tænk 15 år tilbage. Der vil være mange dagsordens ændringer. Bare om 15 år. Og hvad vil det være for ændringer ind i den museale verden, hvis vi vil bruge det udtryk til den tid? Det kan være, at vi har fundet på andre overbegreber, eller supplerende begreber, eller hvad ved jeg, som gør, at der vil være andre dagsordner, der vil være plus, der vil være supplerende typer af kompetencer og mennesker. Der vil være samarbejdspartnere med. Der vil være partnere med for områder, som vi kun vagt kunne forestille os i dag, men som om 15 år, om 10 år vil være nødvendige partnere for de nye dagsordener, som vi arbejder med, og som gør, at vi er meget, meget mere interessante, meget, meget mere nødvendige, meget mere åbenbart nødvendige dele af samfundet. Det internationale kunne pludselig måske spille nogle nye roller eller antage nogle nye dimensioner. Og alt det, som er udgangspunkt bare i ordet partnerskaber, at vi er ikke alene. Og vi er ikke nødvendigvis defineret med de definitioner og de lovtekster og de traditioner, som vi har været en del af indtil nu. Men en ny verden åbner sig med bæredygtighedsmålene, med en helt ny global bevidsthed. Jeg har den her lille bog af Greta Thunberg, som hedder No One is Too Small to Make a Difference. Vi kan sige, ja selvfølgelig, men hvis vi ser på mange debatter, hvis vi lytter til mange politikere, så lyder det modsatte budskab, det lyder, Danmark er et lille land, vi betyder kun 0,01% af dit og dat, og derfor er det faktisk lige meget, hvad vi foretager os, for det hjælper ingenting. Og det er jo faktisk fuldstændig forkert. På side 4 står der, every single person counts. Eller every single museum counts. Det er jo moderne systemisk videnskab, som strider mod meget af den adskillelsestænkning, som mange af os har lært, og som mange fag
systemer, universiteter, folkeskoler, gymnasier, virksomheder, organisationsstrukturer jo på mange måder fortsat er indrettet ud fra, nemlig at vi kan og skal opsplitte verden i dele og afdelinger og underafdelinger, hvorved i mange tilfælde helheden går tabt. Helhedssynet, sammenhængende, går tabt. Og det er jo det, vi præcis oplever. Og det fører til ubæredygtighed. Det fører til, at den ene kører sit eget løb, og den anden varetager sine egne interesser, og den tredje og den fjerde, og derfor lider fuglen og fisken og naturen, og i virkeligheden også mennesker. De 50.000 lider, fordi de er kommet i klemme mellem nogle systemer og nogle kasser og nogle lovgivninger og nogle ministerier. Så et af de kæmpemæssige problemer, vi har fået skabt os, det er jo i virkeligheden adskillelsestænkningen. At vi splitter alting ad. Jeg siger ikke, at vi ikke skal have fag. Jeg siger ikke, at vi ikke skal have dybdeviden. Jeg siger ikke, at vi ikke skal specialisere os. Men vi skal helt sikkert ikke organisatorisk specialisere os på de måder, vi har gjort det og har forfinet det næsten til ukendelighed i de sidste, skal vi sige, 50 år. Vi skal noget andet, og hovedordet hedder bæredygtighed, eller sammenhæng, eller helhed, eller globale, hvis vi drister os til det, globale hensyn, globale dimensioner. Og det er noget af det, synes jeg, som Greta her er en markant fortaler for, det er i virkeligheden systemisk tænkning. Sammenhængstænkning. Det er jo det, som astronauterne har mindet os om, når de kommer hjem derudefra og har set kloden. Og det er jo derfor, vi siger, at dette billede af kloden set udefra, at det muligvis er vores århundredes vigtigste ikon. Vores tids vigtigste ikon, det er det billede med menneskeøjne at se kloden udefra. Og få den indsigt, som astronauterne har berettet om, mange af dem, at se derudefra, der er alt forbundet. Alt hænger sammen på kloden. Der er ingen mure, der er ingen skel, der er ingen pigtråd. Det hele er forbundet, det hele hænger sammen. Og vi gør så det, og har været ekstremt gode til det, og har haft ekstremt travlt med det. Vi gør så en masse for at splitte disse helheder, eller denne helhed ad, i stumper og stykker. Så derfor tænker jeg, de fantastiske fag, de fantastiske kompetencer, institutioner, traditioner, som I repræsenterer, vil jo næsten uanset, hvordan man ser på det, så vil de forbinde sig med de temaer, som er verdensmålene, biodiversitet, havene, vandet, kultur, ligestilling, uddannelse, maden. Næsten uanset, hvilke af de mål, vi tager, retfærdige samfund, partnerskaber, bæredygtig produktion, produktionslivet, samfundslivet, forbrugslivet, forbrugeradfærd. Uanset hvordan vi tegner billeder af verdensmålene, så vil der være en masse berøringer med det, I som faglige mennesker, mange slags faglige mennesker, og jeg forstår jo kun overfladen af det, arbejder med, så vil der være masser af berøringsflader, som hvis man tænker samlet fremad og stiller spørgsmålet, hvad er det for en verden, vi er på vej ind i, med 17 temaer, med 17 overskrifter, som om 20-30 år vil være ændret til nogle flere eller nogle andre, og om 10 år udløber, så at sige, verdensmålene. Men det betyder jo bare, der starter vi forfra. Der starter vi med nogle nye mål, eller med nogle korrigerede mål, for vi er ikke færdige, jo, kan man sige, desværre. Vi er ikke på nogen måde færdige om 10 år i 2030. Så der skal vi videre. Hvad er museernes rolle? Hvad er jer som faglige menneskers, som institutioner, som organisationers, som fælles
forenings. Hvad er jeres roller? Hvad er jeres tilbud? Hvordan hænger I sammen med denne store fortælling om en ændret verden? Hvis vi vil acceptere den fortælling, og det er klart, at nogen kan være så deprimerede eller skeptiske af, at de på forhånd står af, og det er lige at acceptere og respektere. Man skal måske besidde en vis naivitet, hvad jeg gør, en vis naivitet for at køre med, for at gøre sig til en del af et sådan narrativ om en bedre og ændret verden, når man ser på, hvordan verden ser ud. Så det er ikke svært at finde holdepunkter for at blive skeptisk eller give op. Men hvis man tager den anden brille på og hæfter sig ved alt det, der sker positivt i verden. Det er ikke mere nogle få dage siden, jeg var sammen med nogen, der just havde været i Kenya, fortæller om, hvordan verdensmålene og initiativer og virksomheder arbejder intenst med verdensmålene i Kenya. Så vi skal ikke bare forestille os, det er noget, der foregår i Vejle eller i Danmark, eller det her, det er dybt naivt og isoleret. Det er det ikke. Tager vi til Trumps USA, så vil der være millioner af amerikanere, som arbejder med bæredygtighed, social ansvarlighed, udvikling, museer, ledelse, et andet samfundssyn. Tager vi til Ungarn, hvor som helst, på trods måske af ledere, som har nogle andre dagsordener, Tyrkiet, så vil der være borgere, der vil være politiske partier, der vil være civilsamfundsorganisationer, der vil være faglige sammenslutninger, eksempelvis som jeres, der vil arbejde intenst med andre dagsordener end den statsautoriserede aktuelle dagsorden. Så på den måde, og igen, hvis vi ser ud over, I kan selv tage jeres egne billeder ud i de byer og områder, hvor I bor. Der vil ikke være nogen af jer, der ikke kan få øje på civile foreninger, brugsforeninger, en lille virksomhed, en skole, en daginstitution, jeres egen institution, der ikke seriøst, målrettet, bevidst arbejder med noget, som kan henføres til verdensmålene. Det vil ikke være muligt, tror jeg. Fordi det er overalt, som bevægelser, som initiativer, som noget, der foregår lige omkring hjørnet i den lille lokale daginstitution, hvor en ildsjæl, en ansvarlig leder, en pædagog osv. arbejder med det. Så på den måde synes jeg også, at der er rigtig meget belæg for at sige, at verden er i bevægelse, og den bevægelse, den peger hen mod en samfundsorden, en samfundsindretning, som i hvert fald på mange, mange måder repræsenterer fremskridt, set i forhold til den verden, vi er i, hvor god den end er i vores eget land, så er det fortællinger om et bedre samfund. Jeg har taget en anden kronik med, som er skrevet af Per Stig Møller i Berlingske for et par måneder siden, og den hedder "Lad os gøre op med kapitalistisk grådighed og hensynsløs effektivisering." Han nævner ikke museerne, men noget af det, som I jo har været udsat for, det er jo faktisk en form for hensynsløs eller dum effektivisering i en eller anden kortsigtet interesse eller dagsorden. Og det er jo lige præcis det, der er en del af det nuværende velfærdssamfunds misfunktion, det er, at vi har været så kortsigtede. Vi har hele tiden været så kortsigtede, at vi kom til at gøre skade på fugl og fisk og landbrug og byggeri og transport, fordi vi har optimeret næsten fra dag til dag. Og det er også det, vi gør, når vi taler om mange former for effektivisering. Så er det så kortsigtede dagsordener,
at det kan godt være, at der sker noget, som kan defineres som positivt fra den ene måned til den næste måned, men bare vi tager et lidt længere perspektiv, så er det ikke bare uhensigtsmæssigt, så er det faktisk hensynsløst over for den jord, eller de mennesker, eller de dyr, eller de arter, eller de næste generationer, som det her også handler om. Så på den måde er min forestilling, når jeg ser på jer og jeres, havde jeg nær sagt, branche, jeres område, jeres fagligheder, når jeg prøver på at se på det udefra, fuldstændig naivt, som museumsgængeren, så er min forestilling, at der er så mange kilder til indsigter, der er så mange kilder til spørgsmål, der er så meget visdom med fra fortiden, om natur og kultur, som umiddelbart peger ind mod helt nye og meget mere sammensatte dagsordener om 10, 20, 30 år, og hvor I kan spille, bør spille nogle store, og hvis vi bruger det her fine ord, strategiske roller, at man altså netop ser på disse verdensmål, ikke som et problem eller som noget, man er irriteret over, men i virkeligheden ser på dem som en strategisk mulighed, som en mulighed for at finde sig selv i nogle helt nye former for sammenhænge, hvor vi, man kan være med til, kan være en del af, kan blive en del af, kan gøre sig til en del af, kan påvirke den fortælling eller det narrativ eller det billede af det fremtidige danske, skandinaviske, europæiske og globale samfund, eller for den sags skyld bare globale museum, eller globale historiefortælling i mange dimensioner, eller med mange facetter, som er en del af fortællingen om det nye samfund, eller den nye verden, som vi skal til at udvikle. Og der må man jo sige, hvis vi mener dette med det bæredygtige velfærdssamfund, hvis vi mener noget lige så reelt med det, som Jens Otto Krag i sin tid mente med velfærdssamfundet. Det han mente, det var milevidt fra den virkelighed, han sad og skrev ind i. Det var en drøm. Det var en uvirkelighed. Velfærdssamfundet i 1945 var totalt naivt, totalt umuligt, totalt afsondret fra den virkelighed, der var derude i krise-Europa. Men i løbet af 30 år, 25 år, 20 år, så begyndte det samfund, som var umuligt, så begyndte det faktisk at tage form. Det begyndte at tage form. Det tog form, det blev til virkelighed. Som igen, vi skal ikke komme og sige, at vi ikke kan lave kraftige ændringer i et samfund. For det har vi umiddelbart masser af belæg for. Og det jeg tænker, det er det bæredygtige velfærdssamfund, som vi ikke kender, som vi mangler. Det kan vi se konturerne af nu. Det kan vi se nogle billeder af, blandt andet sagt hvad de 17 farver. Så hvordan er det, vi i virkeligheden får os bevæget op på en ny vision, hvor vi ser for os et helt andet samfund, hvor der ikke er 50.000 unge mennesker, der er udenfor, hvor der ikke er dyr og planter, hvis habitatsområder forsvinder, og dermed forsvinder de, hvor der ikke er masser af mennesker, der er ofre for hensynsløs effektivisering, hvor der ikke er så meget umiddelbar effektivitet i landbruget og i hospitalsektoren, at dyr og mennesker bliver syge, men hvor vi udvikler i naivitet helt andre former for samfund, sådan som trekantregeringen og ministerne dengang og efterfølgerne har været med til at gøre det. Og igen, for at runde af med det, jeres rolle, jeres muligheder, jeres andel i det store narrativ og i de processer, der skal forløbe fra nu og han er sagt i al evighed, eller i hvert tilfælde, så langt øjet rækker, kan vi se for os politiske, faglige processer, der handler om at udvikle dette samfund. Og fordi vi er så mange og spørge kyndige mennesker, så bliver der ikke nogen spørgsmål.
Så dem må I tage med jer og snakke med de andre om. Jeg sætter et punktum nu, og så vil jeg sige jer tak, fordi I har i hvert fald været rolige. Og det kan skyldes mange ting, men tak for nu, og fortsat god dag.